Da vi startede projektet, der var det samtidig med, at coronakrisen kom, og det gjorde os selvfølgelig bekymret for, om vi kunne få projektet færdigt til tiden. Det lykkedes. Hele projektfasen gik super fint. Gebhardt havde nogle samarbejdspartnere. De her samarbejdspartnere her fungerede rigtig godt, og her 4,5 år efter, der har vi stadig et godt samarbejde med dem også. Når man bygger så stor fabrik, som vi har her, så er det typisk, at der vil være nogle opstartsproblemer. Og her sørgede Gebhardt for, at vi kom sikkert i havn. Selvfølgelig er der slid på vores anlæg her, og her der ved jeg også, at Gebhardt er klar til at hjælpe os. I dag har jeg et anlæg, der er super stabilt. Der kører årligt mellem 70 og 75 millioner enheder igennem, og jeg har aldrig nogensinde haft et stort nedbrud.